Nu er han startet på starten, så hvis vi ikke går så hurtigt, så kan du ikke se noget. Hej, Martha. Hej. Vil du sige noget til mormor? Hej. Jeg håber, du har det godt oppe i Grønland. Vi hygger os hernede i hvert fald. Så var lige et godt stykke der til den. Du skal også lige tage Sofus og Bertil. Vil du da gerne sige noget? Hej Bertil. Hej mormor. Håber, du har det godt oppe i Grønland. Skal man kigge på æblet? Ja, nej. Bertil? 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 Bertil, du skal lige kigge på Marie. Vil du sige noget til mormor? Vil du sende en hilsen til mormor? Hej mormor. Vil du så sige noget, Sofus? Hvem er det til? Skynd dig at sige, hvad du ønsker dig i julegave. Hej mormor. Håber, du har det godt på Grønland. Hvordan gættede jeg egentlig den her sporten? Du går for hurtigt. Der, Anna, hun skal komme med. Hvad med husbunden? Hvad med morfar? Jeg er også, ja. Du kan aldrig sende en hilsen. Du længere tilbage. Hvordan ser jeg ud der? Hej mormor. Vi hygger os. Far, du skal også lige tage mig. Ja. Hvad siger du? Du skal tage mig. Ja. Hej mormor. Hvad siger noget? Det er min fødselsdag. Gå længere tilbage, men du går for langt væk. Jeg har alle på besøg. Nå. Håber, du har det godt. Hvad med Søren? Skal du sige noget? Det er dejligt her i Nyborg Det er det. at være her. Det skulle du også have været, men du har det forhåbentlig godt op. Det har hun bestemt. Den var så fin. Og jordbærkage kan du lige filme. Ja. Det synes jeg er lidt Er det ondt? Ja, lige lidt. Og flødeskummen fra mig. Ja. Et ordentligt stykke, der kom der. Nå, nu prøver vi.